Hold den. Goddag og velkommen til dette show. Det handler om, at jeg skal stille Bertha nogle spørgsmål. Det første kommer her. Hvem opstod egentlig 2012, Bertha? Min far? Okay. Er din far pædofil? Hvad er en pædofil? Nå, det er sådan en, der smider bukser. Jeg troede nu mere, det var en stripper. Ja. Nej. Ikke det. Hvem ser du op til? Min pik? Okay. Er den slimet og slasker? Nej, for jeg vaskede den i går. Okay. Kan du lige at skyde med softgun? Selvfølgelig, det er min yndlingsvåben. Bortset lige fra rullekanoner. De er farlige. Rigtig farlige. Okay. Næste spørgsmål. Hvad er 2012 egentlig for noget? Ja. Ja. Nej, det var sådan nogle højhus, der hed Gister. Ja, totalt rigtigt, ikke? Ja, hvem var det, du så op til? Altså, nu er min dille større end mig, så det må være den, jeg ser op til. Okay. Cykler du? Nej, jeg rider på min pik. Okay. Okay. Står du på rulleskøjter? Ja, selvfølgelig. Jeg sætter 2 kusser under benene, og så kører vi det hele. Okay. Hvad er det farligste, du nogensinde har prøvet? Og kok. Okay, lad os komme over det. Hvordan var det egentlig? Det var farligt. Jamen, hvad var der farligt ved det? Den voksede. Okay. Hvad er det sjoveste, du nogensinde har prøvet? Nå, det var dengang, jeg fik sådan en plastikting op i røven. Det var fandme ubehageligt. Nej, det var dengang, jeg spillede puslespil, og så fandt jeg ud af, at der var en prik, der manglede, mand. Jesus Christ, mand. Ja, du... Jesus Christ. Ja, oh my god. Hvad spiller du på computeren? Porno. Okay. Hvorfor nogle pornospil spiller du så? Sådan noget, hvor så skal man trykke på sådan en knap, så går den, og så flyver der nogle dyt op af penge. Det er så sjovt. Og så skal man ramme sit modstander, det er så fucking sjovt. Og så har man sådan nogle briller, så kan man kigge gennem tøjet på damerne, man. Fucking sygt i hovedet. Jo. Næste spørgsmål. Hvad for et fan er du af i fodbold? Jeg tror, det er pigsvinene. Okay. Mit yndlingshold, det er selvfølgelig ikke Odense. Det er Odense. Nej, det er ikke Odense. Nej. Næste og sidste spørgsmål. Hvad er en game guide? En pig. En pigstjerne. Sådan en pighoved, og så har den sådan kusseben og sådan en løvekrop. Har du egentlig en mor og en far? Nej, jeg voldtog dem begge to, så er de døde. Okay. Nu skal vi videre til de næste spørgsmål, og det er de 10 svære. Du sagde jo næste, det er jo kun 1. Det skulle da ikke 10, mand. Ja, det er lidt. Nu kommer de 10 svære. Er du klar? Selvfølgelig. Hvem opfandt musikken? Kusse? Okay. Har du en lillebror og en lillesøster? Må jeg gerne lyve? Ja. Yeah. Okay, min lillebror er pædofil, og min far er pig. Nej, på den. Nej. Ja.
har det svært at leve. Men nej, jo. Okay, min lillebror er... ja, min lillebror er et barn, og min lillesøster er et barn. Det er det. Ja, det ved vi så godt. Men er der nogen speciel interesse for? Ja, de kan godt lide min pik, når den driller dem. Okay. Spiller du Counter-Strike? Selvfølgelig, jeg elsker dem, man. Jeg har min egen server, man. Og så har man sådan en pik, og så ved man, så ruller en video i hovedet på dem, og så kan man ikke se lidt med en flashback i hovedet, altså. Okay. Hvad er en HE-granat? Det er sådan en rocker. En HE-granat? Ja, det er en rocker. Hvad står HE egentlig for? HE? Hacker. Hacker, Erik. Hacker Emma. Eller, jo, Hacker Erik. Leger du med Lego? Ja, jeg leger med de der... Altså, jeg tager tøjet af dem, og jeg tilfredsstiller mig med pigmænd og sådan noget. Det er sgu sjovt, og så der er små biler, man de kører i, så ind i hinanden. Så er det tilbage til dig. Ja. Næste indslag. Det er nogle rigtig spørgsmål. Spiser du grønt? Nej. Okay. Okay. Samler du på Pokémon-kort? Selvfølgelig, de er så sjove, mand. Hvad gør du ved dem? Jeg brænder dem. Så kan du heller ikke lide dem. Nej. Altså, jeg brænder dem på et bål, og så tager jeg dem så tilbage, og så prøver at samle dem og sælge dem i det sorte marked. Men der er bare ingen, der vil have dem. De er alle sammen voksne, og de kan ikke lade dem Pokémon-kort. Jeg er jo 20 selv, så ja. Okay, så er vi tilbage til min ven, der står og filmer faktisk. Han er sådan lidt pædofil og lidt... Ja. Det er i hvert fald Bertolone Game. Ja. Kan du godt lide pik? Jeg elsker det. Det gør jeg. Kan du godt lide Pokémon? Nej, jeg boller dem tit i rollen, så de går i stykker med det samme. Det gør vi alle jo. Ja, kan du godt lide at skyde med softgun? Ja, altså, når der går et par piger forbi, ikke? Så ser jeg sådan en flok taberblondiner bare skyder dem i hovedet, så jeg får headshot. Man kan jo ikke dø af en softgun. Jo, hvis man skyder lige igennem øret, så ruller lige ned. Så kan man jo lige så godt tage ørering på. Nå, for hvad fanden skulle de have? Det hænger i øresneglen, ikke? Ja. Kan du godt lide at spille computer? Ja, nogle gange ikke. Ja, det samme sagde jeg. Kan du godt lide at gå ind på YouTube? Ja, for det er det jeg ser porno og alt muligt andet lort. Hvem opfandt internettet? Det gjorde min tidsmand, der var 3 cm lang. Kun? Nej, mere. 3 meter lang. Kun? 300 meter lang. Det er godt nok. Kan du godt lide at gå med en jakke? De boller mig i hovedet. De er irriterende. Eller en frakke? De boller mig i hovedet, jeg sagde det ikke. Skal vi ikke holde op nu? Vi siger farvel til Kasper nu. Ja, så går vi videre til næste indslag. Det var sgu det. Ja, det var TV2 Nyhederne. Farvel.